Hi, willkommen zu diesem Video. Der hier Video für die zwei Matthias hätten Nein, ich gehe jetzt mit Matthias um 3 Uhr. Und dann geht es los, so kan vi lave det der gunner igen med det der, alle de der skyder. Men jeg ved ikke, om han har nogle fede skyder. Så jeg håber, I glæder jer til 7'eren. Kommer snart. 3 uger. Og der kommer rigtig meget. Der kommer rigtig mange videoer af det her. Det er bare så, I ved det. Okay, det er bare så, I ved det. Ses. Ha' en god weekend. Hvis I godt kunne lide videoen, så vil jeg meget gerne smide en like og subscribe til min kanal. Husk det.